forårsvers af Viggo Stukkenberg. Det var først på forårstiden og en solskinsdag som denne. Kan du huske? Vi gik sammen mellem skovens nøgne stammer. Der var lyst og stille, lyst og tyst, som i et tempelkammer. Og vi drømte os, at skoven den blev ved til verdens ende. Og du gik og sang og festet i dit lyse overstykke, anemoner, mens vinden vislede i dine øjne kroner. Kan du huske, hvor vi elskede dine mylder af anemoner? Der var unge som vor elskov, der var hvide som vor lykke. Ved du, at de lange dage, som er ledet langsomt tiden, og har faldet sne og isned, isnet ind i hjertets kroge, ved du vel, hvor fjern den fejes deres vintertunge tåge, nu den unge sol har lagt sin guldstige gennem forårstiden. Ved du, at dit øje lyser som de hvide anemoner? Ved du, at din stemme synger? At din latter stille jubler som den dag, vi gik i skoven? Ved du, at dit håndtryk kubler over hjertet forårsskovens lette solskinsfyldte kroner?